Skal du have vinteropbevaret din båd, så er der mange muligheder i markedet. Jeg har vinteropbevaret både i mere end 13 år, og derfor vil jeg her give dig tre ting, som du skal være ekstra opmærksom på, inden du træffer den helt vigtige beslutning. Nummer 1. Skal du for eksempel selv rode med optagning og søsætning, og skal du så ovenikøbet oven i det hele ligge og sejle eller køre langvejs, både frem og tilbage med din båd? Nummer 2. Får du højtryksrenset din bund og vaske hele båden af i ferskvand? For hvis ikke, ja, så vil din båd jo stå hele vinteren, sølet ind i havvand. Og din rigtig fine nye bundmaling, den vil simpelthen falde af i flager. Og så har du virkelig en hovedpine. Nummer 3. Det er rigtig vigtigt at frostsikre. Og så selvfølgelig sikre sig, at der står klart og tydeligt i din pris, hvad det er, du får for pengene. Fordi ellers så kommer det bare snigende ind ad bagvejen som en ekstra betaling. Der er vandvarmer, der er vandsystem, som kan frostbringe. Du har linsepumper, som kan gå i stykker. Du har toiletsystem, så jeg mener med også at gå i udu. Indenbordsmotor, påhængsmotor, ferskvandskølet, saltvandskølet. Der er altså ikke noget, der er bare lige. Det kræver mange års erfaring at vide præcis, hvordan man sikrer netop din motor. Mit navn det er Martin, og jeg har Dansk Sejler Motor i Brøndby Havn. Ring til mig, så tager vi to en snak om, hvad det virkelig er, du har brug for.